Når hun sommertider om aftenen sad i sit værelse og kiggede ud gennem vinduet, var området fuldt af liv og glade dage. Om foråret og sommeren og efteråret summede området af aktiviteter og bevægelse. Børnene spillede fodbold på kryds og tværs af alle nationaliteter. Det var et dybt seriøst spil, hvor det blev lavet regler, hvor man diskuterede i flere minutter, om bolden var. Ja, om den var inde eller ude. Det var yderst sjældent, at det endte med skænderier eller slagsmål. Alle drengene deltog, plus nogle unge piger, og de spillede på de små grus- og asfalterede fodboldsbaner, som lå rundt omkring i området. Fra tidlig formiddag i weekenden til sen aften blev det spillet fodbold. Om eftermiddagen var det børn, der brugte banen. Ude på aftenen var det de unge, der har overtaget banen, og de små kiggede på. Kvinderne holdt sammenskudsgilde på bænkerne eller på et tæppe. De sad i grupper, eller så sad de i de forskellige nationaliteter, hver for sig. Her sad de og snakkede, grinede og pjattede, og så med tid røgte vandpive sammen, mens deres børn legede ved siden af. I de varme aftener sad de stadigvæk nogle kvinder tilbage på bænkerne, indtil solen gik ned. Om aftenen hængede pigerne ude på fliserne, eller tegnede med kridt. Nogle drenge sad på jorden og var dybt koncentreret på det spil, de spillede på kloaklågets mønstre. Nogle unge fyre gik frem og tilbage på gangstien med en mobil Walkman, hvor de af og til lavede noget dansetrin i takt til musikken. De var helt opslugt af at snakke med hinanden, mens de vandrede frem og tilbage på stisystemet. De unge drenge kørte frem og tilbage på gangstien for at prøve at køre deres vens knallet. Tit tog de nogle ekstra tur omkring nogle boligblokke i håb om at kunne imponere på de piger, som tilfældigt kiggede ud, når de kørte forbi. I stueetagen i den blok, som hendes familie boede i, boede en ældre dame eller mand. Hver dag fra tidlig morgen til midnat var det liv i lejligheden. Den ældre havde fået en plejeseng og lå for det meste i sengen. Alt mens familie og venner kom og gik. Samtidig var det ballade i den store familie. De råbte og skændtes om et eller andet. Hun havde aldrig set den ældre, kun plejesengen, som blev synlig, når de havde trukket gardinerne og altandøren til side. Trafikken var livlig, og hun kunne tydeligt høre dem, når de gik i gang med at diskutere et eller andet. Hun troede, det var kurder, men hun var ikke helt sikker. Hun var stolt over, at hun var vokset op i 8220 Brabrand. Hun kendte ikke til andet. Her var det altid fuld af liv, og folk var meget sociale. Hvis aftenen var klar, kunne man se flyverne, som lettede fra Tistrup, eller når de var på vej ind til landing. De efterlod en tyk streg i luften. Nogle aftener tænkte hun, mens hun så et fly forsvinde mellem skyerne. Tag mig med, sig lige mig hvor, bare jeg kan få lov til at opleve lidt eventyr. Hun havde engang været på besøg hos en klassekammerat, hvis forældre havde købt et hus i Tilst. Når de grillede i haven, var det meget stille. Der var kun hendes vens familie, og når det var tid til at gå i seng, var villavejen øde. Alt var meget stille, og der var ingen lyd fra tv eller musik fra de forskellige villaer. Det slog hende, at hun savnede livet omkring hendes boligblok i Gellerparken. Mange af hendes venner, som var flyttet fra Gellerparken, var fordi deres forældre havde købt et hus, blev lidt efter lidt væk fra deres venner. Efter få måneder forsvandt det helt fra området. De var ikke en del af miljøet mere, og de havde fået andre interesser. I hendes familie har det altid været tale om, at på et eller andet tidspunkt ville forældrene købe et hus, hvor både kommende svigerdøtre, svigersønner og børnebørn kunne bo under det samme tag.
Men de havde ikke fundet det rette hus. Eller også var det kommet bag på deres far, hvor mange udgifter det var forbundet med at eje et hus. Isra troede, at deres forældre måske var blevet bange for at flytte ud af Gellerparken. De var bange for at blive isoleret fra deres venner. Mange af deres venner boede i området, hvor det tog højst 10 minutter at gå på besøg hos hinanden.